stunde måske. Er vi klar? Ja, det er det. Det, som jeg gerne vil snakke om i dag, der er faktisk ikke så meget clickbait dog med, at det, min computer, den går helt amok. Det, som der er med det, det er her den 20. i anden, hedder det jo så. Det livestreamede jeg, og jeg kom ind på 1 time og 20 minutter, og så lige pludselig, så lukker min computer ned. Fordi min CPU åbenbart var for varm. Jeg går ind i indstillinger, og så kigger jeg på, jamen, hvad var det, sådan, der var galt og sådan noget. Jeg synes ikke, at min CPU var så varm. Jeg prøvede at prøve min hånd ind, og prøvede at mærke, om det var så varmt. Jeg kunne godt mærke, at det var lunken, men ikke, fordi det var sådan ekstremt. Og det er jo så resulteret i, at jamen, nu skal jeg altså ind med min computer. Og det regner jeg med, at jeg gør på fredag. Det betyder, at det, jeg er nødt til at have min bærbar i stedet for. Det lyder ikke, som om det er der ikke nogen problem og sådan noget. Problemet ligger i, at min bærbar, den er ikke helt 100% inden for gaming. Den kan godt spille spil og sådan noget. Jeg tror faktisk, den kan spille Uno og sådan noget. Men ikke helt et ekstreme. Så den vil jeg så tage med tilbage her. Og så vil jeg tage min computer, aflevere den hos Vision, som jeg har købt den af. Og så kan de lige kigge på den, og forhåbentlig kommer de til det rette, fordi jeg ved ikke, hvor lang tid det vil tage dem for at fikse min computer. Det plejer kun at tage en dag, og så skal man så køre ind og hente den, eller man bare kører rundt, og så venter man, og så henter man den. Og det, som der også er galt med computeren, som mange overhåbentlig set, der er ikke nogen, som kommenterer om det, det er kun én, som der har sagt det. Og det er Nick, som der har skrevet rigtig, rigtig mange gange med, jamen, din livestream hakker og så videre og så videre, det er ikke sjovt. Og så når jeg sidder her, jeg har med min skærm lige der, fluff, som I kan se, skærm, perfekt, og en remoulade. Det kan jeg så se min livestream, hvor folk de skriver og sådan noget, det er pragtfuldt, men der er ikke nogen, som skriver, jamen, du har problemer med det hakker og sådan noget. Han er den eneste, som der skriver det. Så det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at der er kun én person, som skriver det, fordi jeg ved, der er mange, som der kigger med på min livestream. Jeg ved, der er 7-8 stykker engang imellem, som der kigger med. Det er perfekt, tak for det. Men min livestream, den har nogle problemer og sådan noget, fordi jeg kan se nogle gange, så hopper den ud og sådan noget, og det er sket en gang her i denne her måned med, at min livestream lige pludselig delte sig op i to livestream, hvor den lige pludselig stoppede efter en time, og så måtte jeg livestream 40 minutter for den med Mr. E-Crafter, hvor vi spillede Left 4 Dead, hvor den lige pludselig hoppede ud. Det var fuldstændig åndssvagt. Derfor håber jeg på, at jeg kan få fikset det med min internet. Det er ikke min internet, det er min CPU, for det ved jeg, at man starter min livestream op, så siger den, der er noget galt med din CPU. Så det er ikke min internet, som jeg troede det var først, det er min computer, der er noget galt med, så det skal jeg have fikset. Så der er heller ikke nogen videoer, det er også en anden information, fordi jeg havde nemlig lavet 3 videoer. Den ene, det var en VR-spil, som jeg spillede, som jeg kan spille igen uden nogle problemer, men den fungerede bare ikke, det var et job simulator, så den kan jeg sagt spille igen, super super sjovt spil. Nummer 2, det var VR super hot, den gik fuldstændig amok åbenbart, det var noget med galt med lyden og sådan noget, så den kunne jeg ikke bruge. Og så nummer 3 video, det var en gyser, eller det var ikke en gyser, det var bare en virkelig, virkelig weird spil. Den kan jeg også godt spille igen, men det bliver bare ikke den samme følelse. Men det er en spil, som jeg gerne vil have, I skal ud og prøve. Så det er det, som jeg har. Jeg har ikke nogen video ud over den her, hvor jeg lige forklarer med, hvad der sker og sådan noget. Jeg starter mine anmeldelser af YouTuber op igen. Der vil være en link nede i beskrivelsen, hvor folk kan deltage og sådan noget. Jeg håber virkelig på, at jeg kan få startet den op igen. Jeg vil også gerne se, hvordan det kommer til at gå. Så en eller anden sted. Det er i hvert fald det, som der er lige nu med min YouTube-kanal. Det er, at jeg håber på, at jeg kan livestream stadigvæk i denne her uge, uden at det fucker op. Jeg håber på, at jeg kan lave nogle videoer, som der kan komme ud til jer. Jeg vil også gerne høre jer derude med, hvad vi igen ser af video, fordi jeg kan se, det går sådan lidt op og ned. Nogle gange får 6 views. Det er selvfølgelig ikke positivt, eller det ved jeg ikke, men jeg kan se, der er også andre videoer, som der kommer op på 16, 32 views.
Så jeg kan jo se, jamen det vil I hellere se, de her videoer. Derfor vil jeg gerne høre jer derude. Hvad for nogle videoer vil I gerne se? Fordi det vil hjælpe mig utrolig meget. Jeg skal lave de videoer, som jeg har lyst til. Det er 100%. Men jeg vil gerne høre nogle forslag ude hos jer. Så tusind tak, fordi I så med. I må have en pragtfuld lørdag, så vi snakkes ved. Jeg prøver på at bruge min iPad, fordi den giver faktisk rigtig, rigtig kvalitet. Så kan man virkelig se min overskæg, eller min skæg i HD. Så vi ses derude.